September måned startede lidt afventende, i det der ventede 2 vigtige begivenheder midt i måneden. Først godkendte Forbundsdomstolen i Tyskland den tyske deltagelse i den europæiske hjælpefond, og kort efter iværksatte den amerikanske centralbank tredje omgang af de såkaldte kvantitative lempelser. Denne gang foregår lempelsen ved, at centralbanken opkøber amerikanske realkreditobligationer for at få gang i boligmarkedet, og den var igennem få gang i resten af økonomien. Markedet reagerede i første omgang positivt med stigende aktiekurser og faldende renter i Sydeuropa. Senere på måneden skiftede fokus dog igen tilbage på, at de mere strukturelle problemer i både Europa og USA endnu ikke er løst, og det betyder, at aktiemarkederne faldt lidt tilbage. Samlet set fik vi dog positiv afkast i profil 2, 3 og 4, og et lille negativt afkast i profil 1. Hvis vi ser på afkastet år til dato, har vi i profil 2 fået omkring 9%, omkring 8% i profil 3 og omkring 11% i profil 4. Samlet set er det tilfredsstillende.